Jeg er en lille vandmolekyle, og jeg har taget en lang rejse gennem vandkredsløbet. Jeg flød rundt i det store hav, nemlig Atlanterhavet. Her blev jeg kastet rundt af store, massive og kraftige bølger, indtil jeg en dag blev fordampet, og jeg røg op i luften, som dannede en sky. Der var flere milliarder af andre små og forvirrede vandmolekyler som mig. Jeg var på en lang rejse oppe i luften, men det blev alligevel for tungt for alle vandmolekylerne. Men vi prøvede alligevel at hænge sammen, men jeg var en af dem, som blev skilt, og jeg faldt ned som sne på toppen af et bjerg. Jeg lå på bjerget og forblev til sne, men da graderne begyndte at blive varmere, begyndte jeg at smelte og røg langsomt ned ad bjergets side, indtil jeg til sidst landede på et fladt overflade, og jeg blev herfor til overfladevand. Jeg blev trådt og jogget meget på. Efterhånden blev det meste tørret ud, men jeg var en af de få vandmolekyler, der røg under jorden og videre ned i systemet. Jeg blev herfor til jordvand. Nogle andre vandmolekyler kom længere ned i systemet og blev til grundvand. Men jeg og nogle andre vandmolekyler blev optaget af nogle rødder og røg op igennem træstammen og videre op til trækronen, igennem bladene og helt ud til de yderste spidser af grenene til bladene. I bladene sidder der spalteåbninger. De spalteåbninger sidder på overfladen på bladene eller stængler. De har 2 læbeceller, som kan vælge, om spalteåbningerne skal være åbne eller lukkede. De er med til at optage den ilt, bladene behøver, og regulere vanddampen. Man kan sige, at den kan ånde, ligesom et menneske kan. Her var jeg en af dem, som blev fordampet og røg op i luften til en sky igen. Det blev fortrængt med alle de vandmolekyler, og jeg blev derfor dannet til nedbør og faldt ned som en vanddråbe ned i det store Atlanterhav igen, og det var her min rejse begyndte.